Okay, vi vil gerne forklare den her figur. Og i tal nummer 1, som er der kan man se, at virussen den er trængt ind i kroppen. Og først så kommer makrofagerne, som man kan se her. Og de sluger virussen og fanger den i en membran, hvor efter bakterien så dræbes ved hjælp af enzymer. Okay. Nummer 2. Makrofagernes antigener aktiverer T-hjælpeceller. Og dem, de der. Og de kan man lige se med den. CD4 og TCR, som man kan se lige der, er receptorer, der bindes til antigenet. Som er der, præcis. Og antigenet sidder på en makrofags MHC anden protein, som også lige er der. MHC2 findes på at antigen præsenterende celler, såsom makrofager, mens de fleste andre celler har MHC1, MHC2 viser ydre antigener, mens MHC1 viser indre antigener. Okay. Billede nummer 3, det er der. Nej. Hvad? Nå, billede nummer 3, det er bare et billede af antistofferne. Antistofferne? Signalstofferne. Ja. Når T-hjælpecellen finder ud af, at der er en infektion eller en virus i kroppen, så aktiverer den B-lymfocytter. Og ved hjælp... Så man kan se lige der. Ja, og det gør den ved hjælp af signalstoffer. Nej, nu håber jeg, man så det. Er man set det? Ja, jamen det var bare fordi, jeg rækker hånden om, og så var jeg bange for, at kameraet kom væk fra billedet. Okay. Men det tror jeg... Nej, vi taler for meget. Okay, videre. Er det mig? Ja. B-lymfocytterne deler sig i 2 slags celler, som I kan se deroppe. Den ene er plasmacellen, og den anden er B-huskecellen, som man lige kan se der til højre. Og B-huskecellerne, det er dem, som husker antigenerne til en fremtidig infektion med samme virus. Og i vores tilfælde er det så Ebola-virusen. Sådan så, at de gør, at man ikke højst sandsynligt ikke får den samme infektion igen. Plasmacellerne producerer antistoffer, der passer til antigenerne, der sidder på virussen. Så de passer hertil. Og det vil Frederikke forklare lidt mere om. Okay. Antistofferne, det er de Y-formede. Antistofferne fra plasmacellerne, de sætter sig fast på virusen, som man kan se dernede, meget småt. Og det gør de for at forhindre, at virusen trækker sig ind og inficerer vores kropsceller. Og det antistofferne, som man kan se, gør det lettere for makrofagen, som er ovenover der. Ja. Gør det lettere for makrofagen at sluge og simpelthen dræbe virussen. Yes. Og så det tieren, som man kan se der, det er T-hjælpecellernes signalstoffer. De aktiverer så T-dræbercellerne, som man kan se der. Og T-dræbercellerne kobles til den virusinficerede celle ved hjælp af CD8 og TCR. Denne sammenkobling minder om et puslespil. Hvis puslespillets brikker passer sammen, sker der en aktivering af dræbcellen, altså kan den dræbe den virusinficerede celle og dermed også hele virussen. Og det var figurens forklaring.